lige rigges til, så jeg kan se noget. Jeg vil gerne starte med at sige tusind tak, fordi at jeg har fået lejligheden til at stå her i dag. Det er med stor taknemmelighed og også med stor ærefrygt, at jeg står over for den her fantastiske forsamling. Så jeg kaster mig lige straks ud i det, når jeg har en slide heroppe at gå i gang med. Jeg kan jo starte med at fortælle jer om, at det, som jeg vil starte med at fortælle jer om, er en mand, som hedder N.J. Fjord, fordi han har været et stort forbillede for mig. Og om lidt, hvis der kommer et billede, så ser I et billede af ham. Men ellers, N.J. Fjord, han var ansat ved Landbohøjskolen i København, og han var hans, allerede fra starten af, da Landbohøjskolen blev grundlagt, og hans forskning var medvirkende til, at der blev lavet det, der hedder Laboratorie for Landøkonomisk Forsøg på Rolighedsvej, som der måske også kommer et billede af lige om lidt. Og han var kendt for, og det er derfor, jeg gerne starter med at tale om ham, han var kendt for, at han stillede meget klare, præcise spørgsmål i sin forskning inden for mejeribrug og husdyrbrug. Og så var han kendt for et tæt samarbejde med erhvervet, og ikke mindst kendt for, at han var dygtig til at formidle sin forskning, sådan at hans forskning faktisk blev hver mand, det man kan kalde hver mands eje. Og det tætte samarbejde mellem forskning og praksis, det har præget jordbrugsforskningen frem til i dag. Og det er faktisk mit håb i dag, at den forbindelse, tætte forbindelse fortsætter fremover. Og det er jo meget i tråd med det, som du sagde, Brian. Og det tror jeg faktisk, og det er derfor, jeg startede med N.J. Fjord, det tror jeg faktisk, at precision livestock farming, som jeg skal snakke om i resten af mit foredrag, det tror jeg faktisk, at det kan bidrage til. Fordi at precision livestock farming kan være en måde at bringe viden helt fra forskningen, helt ud til handling på den enkelte gård, og faktisk til handling på det enkelte dyr. Er der en chance, eller skal jeg fortsætte? Arbejde I arbejder på det. Jeg fortsætter. Men nu tager jeg så et spring i tiden på mere end 100 år frem til i dag. Fordi nu skal jeg snakke om precision livestock farming. Og precision livestock farming, det betyder, at man bruger teknologi, nogle gange avanceret teknologi, til at optimere bidraget fra det enkelte dyr, for at opnå en samlet bedre husdyrproduktion. Og det jeg ville have vist jer nu forklarer jeg det, prøver jeg at forklare det i stedet for, det jeg ville have vist jer nu var et billede af en ko med en sensor, et accelerometer. Nogle af jer kender det måske, det sidder i stort set alle mobiltelefoner. Og det er en sådan meget lille dims, der måler acceleration i flere dimensioner. Og sådan en sensor kan man sætte på koen, på halsbåndet af koen, man kan sætte den i øret af koen, man kan sætte den på benet af koen, eller sågar på halen af koen, det vil jeg ikke demonstrere, og måle, på den måde måle forskellige aspekter af koens adfærd. Men før at jeg kan komme videre med den her historie, så vil det være dejligt at få billederne, men jeg bliver også, så laver jeg igen et spring i tid, fordi at jeg hopper tilbage til 2005, hvor jeg underviste på et kursus i Forlum om kvægs adfærd, og om noget af det, som jeg synes er virkelig, virkelig spændende, nemlig køers liggeadfærd. Og nu sidder vi i en sal, hvor der er nogle fantastiske møbler herude med koskin på, så jeg synes, det var meget passende at tale om køer også. Men det, jeg vil fortælle jer, det er, at her i løbet af de næste par minutter, det er, at køers prioriterer liggeadfærd vældig højt. Vi har lavet flere forsøg, som viser, at hvis man hæmmer køers liggeadfærd, så resulterer det i både adfærdsmæssige og fysiologiske stressreaktioner. For eksempel så kan man se ændringer i køernes væksthormonudskillelse. Køer, som hæmmes i at ligge nede, køer, som har en kort liggetid, de kan også have også en højere risiko for at blive halte. Så det er en anden grund til at interessere sig for køers liggetid. Og så sidst, men ikke mindst, så er det sådan, at
I modsætning til teenager, så har køer faktisk dokumentation for, og endda videnskabelig dokumentation, at de har brug for mindst 10-12 timers liggetid i døgnet. Så sagt på sådan lidt populært måde, hvis køer ikke får opfyldt deres behov for at hvile, så bliver de trætte. Det gør vi andre også. Og det kan man måle ved hjælp af diverse metoder til at måle motivationen for at ligge ned. Og vi har faktisk lavet undersøgelser, som viser, at hvis man hæmmer køers hvileadfærd, og hvis man hæmmer både deres æderadfærd og den tid, de har til at hvile, så prioriterer de det at komme til at ligge ned så højt, faktisk så højt, at det går ud over deres foderoptagelse, og dermed også deres mælkeydelse. Så det har betydning ikke kun for koen, men også for landmanden. Så liggetid er vigtig. Men køer, de laver også andet end at ligge ned. Ligesom os, så har de kun 24 timer i døgnet at gøre godt med. Så foderoptagelse, det er en anden vigtig aktivitet for en højt ydende ko. Og når køer, de giver mere mælk, så har de brug for mere energi. Den energi kan de få dels ved at få en mere energirig foderration. Men det kan vi ikke. Vi kan ikke fuldt tilgodese. Det er fordi, at køer er drøvtykker, så der er en grænse for, hvor energirig foderationen kan være, hvis de samtidig skal opretholde et sundt fordøjelsessystem. Så alt andet lige, så sådan en højtydende ko, hun bliver nødt til at bruge mere tid på at æde. Og det betyder så, at der er mindre tid tilbage til andre aktiviteter. Så en af de ting, jeg snakkede med de studerende om på det her kursus i Foulum for nogle år siden, det var, at nogle af vores resultater faktisk viser, at den højtydende malkeko, hun kan være i tidsnød. Men jeg fortalte også, at der er mange spørgsmål, vi ikke havde svar på dengang. Det er der stadigvæk, men en af grundene til det var, at vi ikke havde noget udstyr til at måle liggetid med automatisk. Vi blev nødt til enten at stå ude i stallen og registrere, om køerne lå ned, eller også så bliver vi nødt til dengang at analysere videooptagelser manuelt. Og det var selvfølgelig både dyrt og tidskrævende. Men så var jeg så heldig, at i en kaffepause, der faldt jeg i snak med Robert, en skotte, en lidt vild skotte endda, fra et ingeniørfirma i Skotland. Og han sagde, at han troede da godt, at han kunne lave sådan noget udstyr til mig, til at måle liggeadfærd hos køer automatisk. Og det var vældig godt, så han tog hjem, og jeg tog hjem, og ikke ret lang tid efter vendte han tilbage og sagde, at nu havde han faktisk en prototype på sådan en sensor til mig. Og det var jo fantastisk. Så nu er jeg tilbage i det med precision livestock farming. Jeg skal skifte her. Nå, men jeg tror, jeg starter bare lige her, for I skal lige have lov til at se den her ko, så springer jeg over de første slides. Her har I så vores ko, der har travlt, fordi hun giver meget mælk, og som skal bruge mere tid på at æde. Og her er sensorer, den første prototype af sensor, som de lavede til os i Skotland, og det her er den sensor, som den ser ud i dag. Det samarbejde, altså det førte faktisk til et længerevarende samarbejde, som blandt andet har betydet, at vi har haft et Marie Curie-projekt sammen, som er sådan et EU-udvekslingsprojekt, og det har også betydet, at vi har samarbejdet med kollegaer i både Nordamerika og forskellige lande i Europa. Og det har ført til, at firmaet i dag sælger et system, som er sådan et monitoreringssystem til at monitorere sundhed i kvægbesætninger. For en af de ting, vi gik i gang med det samme nu, hvor vi stod med det der fantastiske udstyr i hånden, det skulle bruges til noget jo, det var, at vi gik i gang med at se på, om køers liggeadfærd, deres liggetid, og hvor mange skridt de tog, fordi sensoren måler også antal skridt, køerne tager, om det kunne bruges til at finde halte køer. Fordi på det tidspunkt var det faktisk lige kommet ny viden frem, som viste, at der er mange halte køer, som ikke bliver fundet ude i besætningerne. Og det er dyrt for landmanden i tabt ydelse, dårligere reproduktionsresultater. Og det er selvfølgelig også dyrt for koen i form af dårligere velfærd. Så det arbejdede vi på. Og
Vi var faktisk på rette spor, kan jeg sige. Vi var så, det bliver nødt til at indrømme, vi var ikke alene om ideen. Der var også andre, der har arbejdet med det. Men sammenlagt så viser de resultater faktisk, at køers adfærd, liggeadfærd og aktivitet ændres, når de bliver halte. Og i dag er der faktisk lanceret flere forskellige systemer faktisk til at identificere halte køer. Men undervejs, der var der også nogle bump på vejen, fordi sammenhængen var ikke helt så simpel, som vi først antog. Så vi er blevet meget klogere på biologien undervejs også. Så man kan sige, at selvom udgangspunktet primært var anvendt forskning i det her tilfælde, så har vi undervejs opnået mere grundlæggende viden om køers adfærd. Og det er det, der er illustreret på den slide her, som viser liggetiden i minutter per døgn hos Holstein, altså sortbrødkøer og jersekøer. Og det figuren primært, det I skal lægge mærke til, det er, at herhenne i starten af laktationen, det vil sige lige efter kældning, der falder liggetiden. Og det er helt ny viden. Og det er rigtig spændende, fordi at i den her lige efter kældning, det er den del af koens liv, hvor hun er i størst risiko for at få produktionssygdomme. Så det arbejder vi videre med at prøve at finde ud af, hvordan de her ændringer i liggetiden hænger sammen med andre ændringer i koens adfærd og hele de, hvad kan man sige, dramatiske ændringer, der sker i hendes fysiologi i ugerne efter kældning. Der er ingen tvivl om, at der sker en rivende udvikling inden for det, der hedder precision livestock farming. Og i de seneste år er der især sket noget herovre, fordi både fra firmaside og også i EU-regi og også i universitetsregi er der stor fokus på alle de her fantastiske data, som lige så godt kunne blive lagt ud i en sky. Det er nemlig det, mange firmaer gerne vil have. Hvem skal eje og have ret til at anvende de data? Selvom det er en lidt lavt hængende sky herovre, så kan man egentlig sige, at der er en kamp i gang om, hvem der skal herske i skyerne. Så det bliver lidt spændende at følge det. Fordi selvfølgelig kan man få meget universel viden ud af de meget, meget store datamængder, der over tid sandsynligvis vil blive opsamlet fra diverse sensorer ude på gårdene. Men jeg synes ikke, vi skal glemme, at måske det allerstørste paradigmeskift måske kommer til at ske på selve gården, hvis vi bliver rigtig gode til at finde ud af, hvordan vi skal bruge de data, der bliver samlet op på gården, til at finde det, man kan kalde den lokale sandhed. Fordi samspillet mellem de mange, mange faktorer, som påvirker produktionen, de er tit specifikke for den enkelte besætning. Så det bliver rigtig spændende at se, hvad der sker de kommende år. Og jeg håber, at jordbrugsforskningen ved Aarhus Universitet vil holde fast ved det tætte samarbejde med praksis. Og så vil jeg slutte af med at understrege, at det kan godt lade sig gøre. Det kan godt lade sig gøre, at forskningsresultater de bliver hver mands eje, samtidig med, at det er forskning på højt niveau, internationalt niveau. Fordi, og nu praler jeg så lige lidt, jordbrugsforskning ved Aarhus Universitet, den bliver ved med at klatre op af ranglisten over verdens universiteter. Faktisk så er det sådan, at på den liste, der hedder Academic Ranking of World Universities, det sidste ranking, der ligger Aarhus Universitet som nummer 8 blandt verdens 500 universiteter inden for det område, der hedder Agricultural Science. Og som nummer 2 i Europa. Og så kører jeg altså lige tilbage, så I kan se. Skal jeg se. NJ Fjord, der var han. Fordi jeg er helt sikker på, at han kipper lidt med hatten i den anledning. Tak.